Jeg skal tale lidt om fremtidens landbrug skal være mangfoldige og multifunktionelle. Og hvem er jeg overhovedet til at tale om landbruget, og hvad ved jeg om landbruget? Fordi jeg er oprindeligt uddannet sociolog og historiker, og jeg beskæftigede mig under hele min uddannelse overhovedet ikke med landbrug. Det tætteste var på, at jeg skrev en historisk speciale om tilbage til naturen bevægelser i England fra 1880 til 1914. Og der kom jeg omkring det her med naturen. Og det, der er meget sjovt i forhold til den snak, vi sidder her med i dag, det var, at mange af de spørgsmål, de blev faktisk rejst i England allerede på det her tidspunkt. Men jeg står her i dag, det handler om, at jeg er barn af landbruget. Jeg er vokset op på nogle af de marker, som Søren han startede med at snakke om på Vestfyn, der skal lægges om til natur. Jeg voksede op i et landbrug i en lille landsby, der hedder Ørsted på Fyn. Vi havde 120 tønder land derhjemme. Og jeg havde en helt utrolig god barndom i Landbrugsdanmark dengang. Min søster og jeg blev tidligt sendt ud og hjælpe på gården. Vi plukkede jordbær og samlede æbler og plukkede æbler og kartofler, huggede kål. Og der er mange, når jeg sådan fortæller om det, også mine børn, de sådan får helt ondt af mig. Men jeg kan bare fortælle, at nogle af mine lykkeligste øjeblikke i min barndom, den havde jeg, når vi børn var samlet sådan en jordbærmark, fuldstændig smurt ind i jordbær, og havde været derude hele dagen, og nu havde vi så tjent til den træningsdragt, som man jo ikke bare fik på landet. Så jeg har altså haft en landbrugsbarndom med rigtig meget kultur og rigtig mange gode minder i naturen. Noget af det, der også var godt ved sådan en landbrugsbarndom, det var, at vi var til rigtig mange fester i forsamlingshuset. Og hvor end jeg bevægede mig hen i denne her landsby, så var der altid nogen, der kendte mig. Der var altid et eller andet med, at jeg skulle have med for nogle andre, eller noget, jeg skulle sige til min far. Så man var også en del af et meget stærkt fællesskab. Og lige netop denne her rige landbrugskultur er en af grundene til, at jeg står her i dag. Og det er også en af grundene til, at jeg valgte at skrive den Ph.D., som jeg valgte at skrive. Fordi sagen var, at da jeg var færdig på universitetet, så kom jeg til Instituttet for Fremtidsforskning, hvor jeg skulle lave alt muligt om fremtidens forbrug og fremtidens ældre, og ikke noget om landbruget. Men så havde vi sådan en brainstorm sessions en dag, hvor vi skulle snakke om, hvordan vi kunne tjene nogle penge. Og så sagde jeg, at der er også noget med landbruget, det er sådan lidt ude af takt med fremtiden. Og så blev jeg ligesom hende, der vidste noget om det. Og det var helt omkring år 2000, og så har jeg siden beskæftiget mig med fremtidens landbrug. I 2009, der flyttede min familie så fra København til Mols. Jeg bor på Mols i dag, hvor jeg har 2,5 hektar og 6 gotlandsfår og 13 lam. Der fik jeg så også øje på, at det der med landdistrikterne faktisk var udfordret. Jeg lavede rigtig meget fremtidens fødevare også, og der så jeg, når jeg bevægede mig rundt i Danmark, så jeg, at der var et nybrud. Altså der var faktisk flere, særligt også økologer, som begyndte at gøre landbrug på en anden måde. Jeg så også, at i nogle bymiljøer, altså urbane miljøer, så blev det pludselig moderne med fødevarefællesskaber. Og det fik jeg sådan en stigende interesse for, fordi jeg kunne mærke, når jeg så var ude at tale med sådan det mere konventionelle landbrug, så var de sådan ret kritiske over for de her ting, altså over for de nye landbrug. Og jeg synes, det var interessant, fordi jeg tænkte, at landdistrikterne lider. Men her har vi jo faktisk noget, der taler ind i landdistrikterne, fordi at det var meget tydeligt for mig, at de her måder at gøre landbrug på en anden måde, de jo faktisk bidrog rigt til livet på landet. Så jeg besluttede mig for, at jeg ville lave en Ph.D. Altså når man sådan har været uden for akademia i en del år, så er det heller ikke sådan bare lige at gøre det. Så jeg skulle have noget funding, og det vidste jeg, at det skulle jeg nok finde i landbruget, fordi landbruget jo har nogle gode fonde. Det hører så også med til historien, at landbrugets fonde jo i høj grad er formet af det konventionelle landbrug. Så jeg vidste også godt, at hvis jeg skulle have funding til et projekt, så skulle jeg jo i hvert fald koncentrere mig om det brede landbrug. Og jeg blev også godt klar over, eller det var sådan set min egen passion, det var, at hvis jeg skulle undersøge, hvad sådan en type landbrug kunne, så skulle det heller ikke være nogen landbrug, som var så mærkværdige, at et almindeligt klassisk landmand ikke kunne se sig ind i den. Så min målsætning med det her projekt var i høj grad, at jeg gerne ville have cases, som repræsenterede et bredt spektra. Og så fordi det er jo også tydeligt, at i de her debat om fremtidens landbrug, så er der lidt to lejre. Og det er desværre to lejre, som ikke besøger hinanden så tit. Det er også to lejre, som ikke er så meget nysgerrige. Altså, jeg tror, jeg er en af de få, som måske egentlig er lidt i begge lejre. Og derfor så besluttede jeg mig for, at jeg vil have både en biodynamisk, en økologisk og en konventionel case.
Og det blev noget, der hed Fru Møllers Mølleri, en konventionel case. Ydons Have, en økologisk case. Og Nørregården på Vestfyn, det var den Søren refererede til, som var en biodynamisk case. Hvad var baggrunden helt for projektet? Jamen det var, at jeg så de her stadig flere nye initiativer i forhold til at gøre landbrug og fællesskaber på nogle nye måder. Så var det jo også en del af virkeligheden dengang, og er det stadigvæk, at landbruget de står for en stor krav om forandring. Altså der skal ske noget med landet. Man ser, at landdistrikterne affolkes. Det synes jeg allerede dengang var trist. Den vej, jeg kommer fra på Vestfyn, kunne man virkelig se det, og min svigerfamilie, de kommer fra Vesthimmerland, Valbsundområdet, der kunne man virkelig se det. Altså en enorm affolkning. Så synes jeg også, at jeg gerne vil stille fokus på den grønne omstilling, fordi det er meget tydeligt, at nogle af de her mange initiativer af nye landbrug, der var den grønne omstilling. Altså det fyldte rigtig meget. Så jeg jo også, at fællesskaber, eller jeg vidste som sociolog, at fællesskaberne heller ikke er, hvad de var engang. Men jeg kunne se, at de her landbrug også kunne noget med fællesskab. Og så vil jeg gerne sætte fokus på det sociale værdi, og jeg vil gerne være med til at underbygge landbrugslivets mange kvaliteter. Fordi jeg har selv oplevet, hvad sådan et landbrugslivs kvaliteter er. Jeg kunne se det derude nogle steder, men når jeg var rundt og tale om fremtidens landbrug generelt, specielt i det konventionelle landbrug, så oplever man jo gang på gang, at det er en værdi, der overhovedet ikke tæller. Altså det er ikke noget, man ser. Og man ser heller ikke, når den praksis, man har, er med til at undervurdere, eller med til at underminere de kvaliteter, som faktisk er klassiske i landbrugslivet. Problemformuleringen på mit projekt det blev, hvordan skaber 3 innovative, multifunktionelle landbrug social kapital som led i landdistriktsudviklingen. Og projektets genstandsfelt, det var både gården, det var landbruget og det var lokalmiljøet. Jeg vil lige kredse lidt omkring det her begreb multifunktionalitet, fordi det er faktisk et super relevant ord for den dag, vi er i dag, og for det ønske, som er så stærkt herinde, og som jeg fornemmer. Fordi multifunktionalitet, det er et meget spændende begreb. Og det kan en masse. Første gang, man hører det her ord multifunktionel, det er under udviklingen af forstvidenskaben i Tyskland. Det er første gang, man støder på det her begreb. Og man udviklede jo forstvidenskaben, fordi nu skulle man til at lave produktionsskov. Og i forbindelse med udviklingen af forstvidenskaben, er der så en stemme, der siger, jo, men vi skal huske på, at skoven er jo også hjem for vilde dyr. Den giver læ, de fattige samler brænde der. Den har mange multifunktionelle kvaliteter. Det er første gang, man hører det. Og ifølge historien bliver begrebet så faktisk lidt glemt igen, indtil man begynder at tage det op i 80'erne. Og det gør man i EU-regi, og det gør man, fordi man kan se, at den her strukturudvikling i det europæiske landbrug, den gør, at der bliver færre og færre landbrug, og så dør landbrugskulturen, og landdistrikterne bliver affolket. Og så er der nogen dernede, der sidder og siger, at vi skal tænke anderledes, og så begynder man at tale om multifunktionelle landbrug. Kritikere siger sig, jo, men det handlede meget om, hvordan man kunne få støtte. Men det er altså derfra, vi har det her begreb. Meget kort fortalt, så er multifunktionalitet forankret på et spektrum mellem de 2 modsætninger, produktivisme og non-produktivisme. Det vil sige, at når man taler om det multifunktionelle, så taler de også om kvaliteter, altså sådan nogle, de kalder dem intangible values, altså kvaliteter, som nødvendigvis ikke kun kan måles i produktivitet. Der er også en af de stærke taler, han hedder Wilson, han siger meget kort fortalt, at definitionen landbrug, som producerer andet end food and fiber. Det skal siges, at multifunktionalitetsbegrebet det kan forstås både horisontalt og vertikalt, altså både dybt og bredt. Du har en dyb multifunktionalitet, der hvor for eksempel du har et landbrug, der starter med at så kornet, og så ender med at sælge det som brød, hvor de tager sig hele kæden. Det kan forstås som en dyb multifunktionalitet, hvor den brede multifunktionalitet kan forstås, når man har et landbrug, som for eksempel måske har en bed and breakfast, eller har en børnehave, hvor man kan sige, at de ligesom udvider deres forretning ved at lægge noget til. Og multifunktionelle kvaliteter handler om en given væren eller produktion bidrager med kvaliteter, som ikke kun er materielle kvaliteter, eller kvaliteter, som kan omsættes på markedet, men for eksempel også det skønne og det gode, kan også være multifunktionelle kvaliteter. Det, der også gør begrebet interessant, det er jo, at vi taler jo alle sammen om bæredygtighed i forhold til Brundtland-rapportens definition, og multifunktionelle kvaliteter kan også være, når man har
noget, der både kan levere økonomisk, miljømæssigt og social bæredygtighed. Ja. Det, der også er en væsentlig pointe, det er, at der er flere af de her teoretikere omkring det multifunktionelle, som understreger, at landbruget altid har været multifunktionelt. Og den historie, som Niels Kjærgaard kom ind på, den historie, som andre har været inde på, om hvordan man i gamle dage havde landbrug med mange forskellige slags dyr, og der var en meget stor sammenhæng mellem husholdningene, planterne på marken og produktionen af fødevarer, er jo et godt eksempel på, at der altid har været den her multifunktionalitet. Man kan også godt sige, at selv i det industrielle landbrug i dag, er der en form for multifunktionalitet, selvom den er begrænset. Men det multifunktionelle ligger meget i landbruget, og man kan sige, at landbrugets kriser kan måske reduceres til, at man har skruet meget ned for det multifunktionelle, hvorimod man kan skrue op. Man kender også begrebet multifunktionalitet, bliver meget ofte brugt, også i forhold til den grønne trepart, fordi man snakker om, at naturen har de her multifunktionelle kvaliteter, og der går de multifunktionelle kvaliteter jo på naturværdier, hvor det multifunktionelle landbrug har et lidt bredere spektrum. Eksempler på multifunktionelle landbrugspraksis i dag, det er for eksempel naturpleje, fødevareproduktion, gårdbutikker, oplevelsesøkonomi, sociale landbrug, specialpædagogik, småbørnspædagogik osv. Som sagt, så har jeg så lavet det her speciale, eller det her PhD, og der havde jeg valgt de her 3 cases. Ydons Have, Fru Møllers Mølleri og Nørregården. Som jeg sagde, var det meget vigtigt for mig, da jeg lavede det her projekt, at jeg skulle ikke ligge i nogen lejr. Fordi jeg vidste også godt, altså egentlig havde jeg lidt en mission, og har stadigvæk en mission om, at de her 80% af landbrugene, som er konventionelle, og som jeg personligt synes skulle lukke deres styre ud, og jeg synes, de skulle forurene noget mindre, det var meget dem, jeg gerne ville flytte. Fordi det er også dem, der sidder på landbrugskulturen derude, og ved at tabe landbrugskulturen derude, og ved at måske ikke bidrager så rigt til landbrugskulturen mere, fordi at deres praksis ikke altid gør det så rart at bo ude på landet, som det var engang. Men jeg vidste også godt, at de her 80% er rigtig svære at få i tale, så hvis ikke jeg havde en konventionel case med, så ville jeg måske slet ikke kunne få dem i tale. Jeg er så sikker på, at det alligevel er så let at få dem i tale, selvom jeg har en konventionel case. Der er i hvert fald ikke så mange af dem, der synes, det er så interessant, det jeg har lavet. Til gengæld er der rigtig mange fra både det biodynamiske og det økologiske, som synes, det er interessant. Jeg er selv utrolig glad for, at jeg havde den her repræsentation i mit empiriske arbejde, fordi jeg synes, det har givet mig meget. Jeg har været ude og lave feltarbejde på de her gårde. Jeg har været der af 3 omgange. Det var midt i corona, så det var sådan lidt rodet, men jeg har været der 3 gange, og der var jeg der 3-4 dage hver sted, og jeg boede der. Så gjorde jeg det på baggrund af de feltarbejde, jeg har lavet. Der valgte vi 4 til 5 til 6 personer ud, folk der kom på gården, som jeg lavede dybdeinterviews med. Og når jeg så var på de her gårde, så lavede jeg også interviews med dem, der kom forbi. Et andet krav til lige netop de her gårde var også, at de skulle have et eller andet, der var udadvendt. Fordi jeg også, altså det var social kapital, jeg ville undersøge, så det skulle ikke, altså man kunne godt finde en multifunktionel gård, der lavede naturpleje, men så var det jo, havde det ikke nødvendigvis så meget omgang med andre mennesker. Det, som jeg fandt ud af ved at være på de her gårde, det er, at de her gårde, de betød utrolig meget for lokalmiljøet. Dem, der driver her gårde, det er også nogle ildsjæle, som arbejder helt utrolig hårdt. Og det, som er interessant, det var noget af grunden til, at de synes, det er så hårdt. Det er også fordi, at hele verden bare vil den. Altså, de vil have mere af den. De vil have flere åbningsdage, de vil have flere slags grøntsager, de vil have flere slags brød. Kan I ikke også lige lave fællesspisninger? Altså, der var sådan en krav. Det, jeg også så ved alle 3 gårde, det var, at, og det er interessant i en tid, hvor man jo faktisk kæmper for anerkendelse som menneske, det var, at de her mennesker, de fik utrolig meget anerkendelse. Altså folk, de sagde hele tiden, hvor er det fedt, I er til. Altså folk, de ville dem. Og det er jo fordi, at det at lave den her type landbrug, det gjorde, at de bidrog helt vildt. Et eksempel er for eksempel Ydons Have, som har noget, der hedder et CSA-landbrug, det vil sige Community Supported Agriculture, hvor nogen på forhånd køber deres grøntsager. Hver torsdag kan man så hente de her grøntsager i garagen mellem kl. 3 og kl. 18. Der er stillet lidt kaffe og lidt saftevand, så folk de kan snakke sammen. Og det, som man så, når folk de så kom og hentede de her grøntsager, det var, at de var utrolig lang tid om at hente de grøntsager. Altså også sådan, og jeg skulle jo sådan stå der og kigge og sådan noget. Og det var fordi, at den her garage blev også et rum for at mødes. Og det var selvfølgelig, altså det er jo et økosegment der på Samsø, så kommer, så det er også ligesindede, der kan møde hinanden. Så på den måde er det interessant. Men det var virkelig sjovt at se, hvor meget det betød for folk.
Og der var specielt en dame, og hun blev ved med at hænge ud, og så gik hun ud i bilen, og så satte hun sig lidt, så ikke det så ud, som om hun var der, og så der kom nogle nye, så gik hun ind igen. Fordi der var nogen at snakke med. Og det, der også var sjovt, det var, at når jeg så hørte, hvad de snakkede om, jamen, så var der blandt andet hende, der var økonomer nede på efterskolen. Så var hun der, og så var der nogle andre, der kom, og når du lige mødte hende, jamen han havde lige en idé til et eller andet samarbejde, de kunne lave med friskolen. Og så var der var et uformelt sted, hvor de kunne mødes, og så gik snakken. Og så har man jo den sociale kapital. Det, der også var sjovt, nu er det lige tilfældigvis med Ydons Have, det var en af dem, jeg havde besluttet mig for, ved hver gård, der ville jeg gerne interviewe nabolandmændene. Og Ydons Have, de havde så faktisk et, som de selv sagde, okay, og for Hester og Bjarke også måske lidt overvejende godt naboskab, men en konventionelle venstremand, som boede lige ved siden af Søren Vise, som også var politiker. Og ham var jeg også overtalt med, og jeg skulle godt nok snakke længe for min sag, for han overhovedet ville blive interviewet af mig, fordi det stod jo også, at jeg var for RUC og sådan noget. Men jeg fik med lidt god viden fra min traditionelle landbrugsbaggrund overbevist ham. Og det, der var meget sjovt, det var, at han sagde, altså jeg kunne sådan diskutere for og imod forskellige landbrugsformer, men det jeg godt kan misunde, det er, at jeg kører jo forbi deres gård hver eneste dag. Så han viser, havde 300 hektar over på Samsø. Og når jeg kører forbi der, så er der jo fest og glade dage. Der er altid mennesker. Men når jeg kører hjem, så er der ikke nogen at snakke med. Og det synes jeg er et rigtig, rigtig godt eksempel på, at det her, det bidrager virkelig til lokallivet. Men for rigtig mange er det også bare snak. Ja, men vi kan godt lade sig gøre det her. Det er jo bare nogle ildsjæle og så videre og så videre. Men det, der jo er interessant, det er, når vi kigger på fakta omkring de her gårde, her kan I lidt se, hvad det er, de her gårde, de tilbyder, så er det jo, at de skaber jobs. De her gårde, de skaber jobs. Så da der for eksempel i ly af treparten, var folk, der kritiserede treparten for, at nu vil vi ud, og at når der bliver færre landbrug, så er der måske faktisk, så bliver der færre jobs ude på landet. Men man kan faktisk ved at gentænke landbruget, så kan man skabe mange flere jobs. For eksempel har vi Nørregården. Nørregården er Steiner-inspireret, og det er den af de gårde, der måske lever sådan, eller har mindst omgang med deres lokalområde, fordi at Steiner måske kan blive lidt sekterisk. Der er også en forhistorie dernede, og så er der et lokalmiljø, hvor nogen elsker den, men mange synes også, at de er lidt for anderledes, eller de kender den måske ikke. Men når jeg så snakkede med nogle lokale, der havde jeg let ved at tale med de lokale, fordi det er tæt på der, hvor jeg kommer fra, så var de alle sammen virkelig overraskede, da jeg sagde, men det er jo 25 fuldtidsstillinger, der er dernede. Det er jo landsbyens største arbejdsplads. Og det, der er interessant, det er, at Nørregården er 32 hektar. En del af det er naturpleje ned ved en ådal. Men det er jo, og det er så rigtigt nok, at de tjener ikke alle de her penge på landbruget. Men de løser jo opgaver, som velfærdsstaten ellers skulle have løst. For på Nørregården er der en børnehave, vuggestue til 14 almindelige børn, og de bosted værsted for 9 udviklingshæmmede, og så kommer der 4-5 andre i løbet af dagligdagen og er med i deres landbrugsværksted. Det, der også er interessant, for eksempel i forhold til den grønne trepart, det er jo, at det her sted, de har jo 3 fuldtidsansatte landmænd, og så har de pædagoger for resten. Så de er jo også med til at sikre landmænd, jobs som landmænd rent faktisk, og også faktisk sikre dem en stabil løn, hvad mange i landbruget jo faktisk i mange år har kæmpet med. Så her har vi altså faktisk at gøre med en palette af forskellige landbrug, som faktisk er med til at skabe liv på landet, men de skaber også jobs. Og jeg lavede lige i forbindelse med, med treparten, der var jeg ude at lave sådan en kronik, fordi jeg havde personligt ønsket, at den havde været lidt mere ambitiøs på landdistrikternes vejen og på den grønne dagsordens vejen. Og så fordi jeg synes, at landdistrikternes fællesråd, de er utrolig gode venner med Venstre. Så derfor så mener de næsten altid det samme for Venstre. Og jeg synes, det var meget ærgerligt, at landdistrikternes fællesråd med Steffen i spidsen gik ud og kritiserede den grønne trepart, fordi jeg ser den grønne trepart som en kæmpe gevinst for landdistrikterne. Og det skrev jeg også en kronik om, og så regnede jeg lige ud. Altså jeg tænker, at det er helt realistisk, at vi i Danmark, i hver kommune, kunne have sådan 3 landbrug. Altså der er ingen tvivl om, at fru Møllers Mølleri, som ligger i Odder, jamen de
ville måske nok have sværere ved at leve, hvis de lå på Lolland, eller hvis de lå i Himmerland, hvor der ikke er så købestærkt publikum. Men måske kunne der så til gengæld godt være flere af den her type i Aarhus Kommune. Men i rundt regnet, så sagde jeg, at vi kan sagtens have sådan 3 gårde i hver kommune, og der er 98 kommuner, så det gav rundt regnet, at det er omkring 4.200 arbejdspladser. I landdistrikterne, mange af dem i landbruget. Så når vi nu kvæg en grøn trepart, både for færre, har behov for færre landbrug, altså vi har overskydende bygninger til overs, også nogle gange helt utroligt smukke gamle bygninger, som vi har en interesse i at bevare. Vi har også, altså det er jo sådan med det her landbrugsuddannede landmænd, de elsker landbruget. De omgås kun hinanden, mange af dem, altså de kan ikke forestille sig at lave noget andet. Men du har faktisk også mulighed for at give dem et job, hvor de kan fastholde og blive i landbruget, ovenikøbet et job, hvor de har en fast indtægt. Og hvad der også kan siges til det, det er, at for eksempel, det skal også siges, fru Møllers Mølleri, det står ikke her, men hun har også 3 flexjobber ansat ved hende, hvor 2 af dem egentlig er i kategorien, som ligesom måske næsten kunne være på Nørregården. Så de løser også pædagogiske opgaver. Og det, som er faktisk en stor udfordring i det pædagogiske Danmark i dag, det er rekruttering. Der er svært at få pædagoger. Men de her steder, de har ikke svært ved at få pædagoger. Her vil folk gerne være pædagoger. Plus, at man har også i det etablerede specialpædagogikken, har man også indimellem svært ved at få lavet nogle tilbud, som er gode, og som flytter borgerne, og som de er trygge ved. Men her på Nørregården har man virkelig fået lavet et tilbud, som fungerer. Og noget af det, der blandt andet fungerer, det er jo, at de her unge mennesker, de skal ud og arbejde i landbrug, så de får masser af frisk luft. Det er unge mennesker, som på mange andre institutioner havde fået medicin. Men fordi de er ude i den friske luft her, fordi de rent faktisk skal hakke og gøre, som man skal gøre, så bliver de trætte. Og så skal man ikke give dem medicin. Altså, der er helt utrolig mange fordele. Der er lige en ting til, der vil knytte ved fru Møllers Mølleri, fordi jeg synes, det er en interessant historie. Det er, at hun er jo konventionel. Og de er også medlem af Venstre dernede. Og i de her interviews, der fortalte Bodil, altså man kommer jo tæt på de her mennesker. Og så spurgte jeg sådan om bekymringer og sådan noget, og så sagde hun, jamen noget af det, der undrede hende, det var, at de andre konventionelle landmænd, de kom aldrig. De sagde til Kim, at de kunne godt lide stedet, men de kom der ikke rigtigt. Det er sjovt, både hester på Ydlunds Have fra Møllers Mølleri, de gik bare op i, hvem der kom og ikke kom, og de så det som en meget stor anerkendelse af, hvem de var, og det de havde gang i, om folk kom. Og mændene begge steder, det er fuldstændig ligeglade med. Det skal du ikke regne med. Og så var der engang, jeg holdt et oplæg om de her PhD, hvor jeg så også fortalte noget af det samme, som jeg fortalte jer. Og så viste det sig, at der var sådan en konventionel nabolandmand til fru Møllers Mølleri. Og han rejste sig nærmest op og skældte mig ud over rostedet. Og hun arbejdede også alt for meget. Det er der ikke andre, der kan få gang i. Hun ville da tjene meget mere uden at gøre det. Og det siger Bodil også selv, at det er ikke noget, de bliver rige af, men hun bliver lykkelig. Og hun giver noget til andre. Men det, som jeg synes, og grund til at lige nævne den her historie, det er, at, og det er også faktisk noget, jeg har oplevet, fordi jeg er selv rundet af det konventionelle, det er, de er ikke interesseret i det her. De vil ikke høre om det. Og det undrer mig. Altså det undrer mig virkelig, hvorfor det klassiske landbrug, de ser det her som noget, der er i konkurrence til dem. Men der er jo intet at forhindre i, at man kan have en Arlagård med 400 køer, om de så er økologiske eller ikke økologiske, der kan køre almindeligt. Og så den gård, der bliver til overs, eller den gård, der ikke kan leve, fordi at folk jo ikke nødvendigvis har råd til at købe de her, at så kan der være den her type gård. Jeg kan simpelthen ikke forstå den modstand, eller den ikke-interesse. Og det er faktisk sådan noget af det, jeg undrer mig stadigvæk over det, fordi man har jo ikke sådan i Danmark, at du hører ikke en Michelin-restaurant sige, at jeg kan godt nok ikke lide grillejerne, vel? Altså det hører man jo ikke. Eller en Michelin-restaurant sige, at jeg vil ikke gå på andre restauranter end min egen, vel? Så det er lidt en underlig ting, som jeg tænker, måske I også kan sige noget om. Kort fortalt, de her multifunktionelle landbrug, de kan meget, de giver liv på landet, de giver arbejdspladser, de giver dyr på marken. Er I klar over, hvor meget det her med dyr på marken fortæller, eller betyder for folk? Jeg snakkede jo med vildt mange ude på de her gårde, og de fortæller hele tiden om det med de dyr på marken. Jeg har som sagt også selv nogle får derhjemme, og det er nogle gange upraktisk at have får, når man også sådan flyver lidt rundt omkring, som jeg gør. Men hvad det giver mig at snakke med de lokale, det gør, at så skal jeg ikke af med de får. Og som min mand sagde, havde vi da bare stillet en automat deroppe, hver gang nogen holdt og tog et billede, så lagde de en krone, så ville det jo være blevet en god forretning, ikke?
Altså folk kan utrolig godt lide dyr på marken. Vi bevarer levende kulturmiljøer, vi laver grøn pædagogik. For eksempel er der jo fra UNESCO's side, statens side, regeringens side, EU's side besluttet, at vi skal lave UBO. Hvor mange af jer har hørt om UBO? Undervisning i bæredygtig udvikling. Fra vuggestue til universitetsniveau, så skal alle uddannelser lave UBO-undervisning i dag. Og det er rigtig svært for børnehaver og folkeskoler, fordi så sjovt er der heller ikke hen i skolegården. Her kan landbruget jo om nogen spille ind med spændende, relevant, opbyggende empowerment, UBO-uddannelse i, hvordan man laver kartofler og gulerødder, plukker æbler og lykkes med det. Altså tilbage til alle de der fantastiske oplevelser, jeg havde i min barndom. Det, som jeg også oplevede med de her gårde, det er, at dem, der kom på de her gårde, de elsker den her type gård. Ikke? De vil bare have mere af den. Flere åbningsdage, flere frugter, flere ting at købe. Specielt nede på Nørregården, der havde de 2 gange om året sådan nogle arrangementer, hvor der kom nogen, der spillede violin. Det er lidt en fynsk ting, ikke? Men hvordan folk bliver ved med at vende tilbage til det? Ja, så spiller de violin dernede. De spiller violin dernede. Vi kan høre violinmusik. Det synes jeg bare var, altså det var sådan helt utroligt. Jeg kom selv til at tænke på, at jeg er nemlig også fra Fyn, og jeg har gået på sådan en efterskole, hvor vi dansede folkedans, og der var også en, der spillede violin. Det, som er interessant med det her viden, jeg har lavet, og jeg vil virkelig gerne have det ud, så jeg er så glad for, at Ole gav mig chancen her for at komme det, fordi som sagt, så undrer det mig lidt, at der ikke er flere, der bare synes, det er mega spændende. Det er jo, at den grønne trepart, den åbner virkelig op for, at vi skal gentænke landbruget, at vi skal gentænke arealerne. Plus at den her øgede interesse for det grønne og tænke grønne løsninger, er jo også en mulighed for det her. Og hvordan udnytter vi tidens momentum til at få grønnere landbrug og nyt og mere liv på landet? Jeg har lige lavet sådan 6 ting, som jeg mener, der skal til for, at vi kan få flere multifunktionelle landbrug. I det hele taget, så skal vi være bedre til at tænke og forstå, hvad en multifunktionel tænkning og praksis kan. Vi skal være bedre til at tænke i helheder og skabe mere hele liv. Det er også der, jeg tænker egentlig, at en del af kæden i det konventionelle landbrug er hoppet af, det er, at det, og måske faktisk med flere ting i det moderne samfund, at vi lever ikke hele liv. Altså vi har et arbejdsliv, som ikke hænger sammen med vores privatliv osv. Det kræver et meget stort gå-på-mod af vilje, altså det kræver nogle meget stærke mennesker at stå i spidsen for sådan nogle multifunktionelle landbrug. Fordi de et eller andet sted skal være med til at skabe modellen og vejen selv. Og her må vi godt hjælpe ildsjælene på vej, bakke op og udvikle modeller. Lige nu har jeg noget samarbejde med noget, der hedder Green Care-netværk Danmark, som er folk, der arbejder med naturterapi og naturpædagogik. Og de oplever, at der findes jo sådan nogle tilbud i Danmark, der findes, specielt vores naboland, har meget store traditioner for det, men herhjemme er der ikke en model. Der er ikke en model for, hvordan man gør det. Så hvis du vil i gang med det, så skal du ligesom opfinde det selv. Og der er virkelig behov for sådan en model. Og jeg oplever, fordi jeg har haft fornøjelsen at snakke lidt om det i et radioprogram på et tidspunkt, og jeg har også holdt nogle oplæg, altså jeg oplever unge landmænd, som har en uddannelse, og som gerne vil være landmænd, men ikke ønsker at have gæld for 50 millioner, og ikke har lyst til at have de der svin. Og de siger, vi vil rigtig gerne være landmænd, men vi vil gerne være det på en anden måde. Hvor skal vi gå hen? Hvordan skal vi komme i gang, Birte? Altså, jeg har siddet i mit køkken og snakket med folk om det. Jeg har også konventionelle landmænd hjemme fra min barndomshus, som er blevet træt af de grise, og når de så har fået lidt at drikke til de der fester, så siger de, Birte, jeg kunne sgu godt tænke mig at have sådan 4 af de der drenge gående, og så kunne jeg lære dem. Altså, hvor skal jeg gå hen? Men der er ikke et etableret miljø for det, og vi er så nogen, eller Green Care-netværket, vi har nu noget snak faktisk med den del af jeres bevægelse, som er i Landbrug og Fødevare, familielandbruget. Og der er nogen, der er lidt interesseret i det, men jeg kan godt være i tvivl om, de i den organisation får lov at være interesseret i det. Men jeg ved det ikke. Nå, tilbage til, sådan får vi flere multifunktionelle landbrug. Fremtidens lokalsamfund, landmænd og grønne ildsjæle skal have øjnene op for multifunktionelt landbrug som en vej til nye lokale funktioner som grøn entreprenørskab. Det etablerede landbrug og systemet kan også blive bedre til at, kan også fint blive lidt mere multifunktionelle i deres praksis for at imødekomme samtidens krav og ønsker. Altså man kan jo sagtens forestille sig, at den her Arla-bønde, der nu bundet der i forvejen har 400 køer, han kunne jo godt have en mælkeautomat, hvor folk kunne hente frisk mælk op ved ham. Så ville han blive lidt mere multifunktionel, så ville han også tale ind til lokalsamfundet, og så vil der også være et sted at mødes der. Så det her med at tænke multifunktionelt, kunne de konventionelle faktisk også gøre
hvis de gerne ville forbedre deres omdømme eller stå stærkere lokalt. Systemet og det etablerede landbrug skal se anerkendt støtte op om udvikling af en sideløbende multifunktionel landbrugssektor. Jeg kan godt se, at det ikke er realistisk, at alle landbrug kan blive sådan her, fordi sådan er virkeligheden ikke. Men jeg kan simpelthen ikke forstå, at man ikke kan udvikle eller lægge op til, at man har den her sektor kørende sideløbende med de traditionelle landbrug. Og der synes jeg, det er vigtigt, at dem, der arbejder med landbrug, eller hvis man har et landbrug selv, viser en imødekommenhed og interesse for dem, der starter det op. Så har jeg den sidste her, det er, at struktur og lovgivning skal i højere grad anerkende og understøtte en divers og mangfoldig landbrugskultur, og ikke kun matche de store industrielle landbrugs fødevarefirmas interesser. Når jeg er ude ved den her type landbrug, og jeg er også tit ude og snakke med andre end dem her, så oplever jeg jo, at den måde, man har lavet lovgivningen på, de støttemuligheder, der er, det er alt sammen tilpasset storindustrien. Et rigtig godt eksempel er for eksempel nede fra Gothenborg, hvor de sælger frilandshøns og gæs. De sælger også mel. Der havde hende, der har stedet, hun var engang kommet til at skrive hvedemel med småt eller ikke fed. Og det er åbenbart en fejl i forhold til, hvad man skal leve op til for fødevarekontrollen. Og så fik hun en regning, jeg tror det var 38.000 for det. Og de er sådan noget 2,5 ansat dernede, eller 4 stykker, altså sådan et lille sted. Havde Valsemøllen lavet samme fejl, altså kæmpe industrielt, så havde de fået samme størrelse regning. Så du har altså en lovgivning og et system, som er indrettet på samme vis, om du er en lille spiller eller du er en stor spiller. Det er ikke sådan, at jeg lige har løsning til, hvordan kan du lave en forskel. Men man kunne måske også lave en forskel. Og det fører mig videre til at sige, at kan man indføre nogle strukturelle rammer, som i nogen sammenhæng skelner mellem de store og små virksomheder og producenter, så det bliver muligt at fastholde flere mindre lokale funktioner, som kræver håndarbejde. For eksempel lokale bager, slagtner, gartner og mejeriudsalg. Fordi skal man have sådan nogle gårde her, skal man have den afgræsning, som der bliver lagt op til i den grønne trepart, så skal de her dyr jo også kunne slagtes. Og jeg siger simpelthen generelt, og nu er jeg ikke økonom, selvom jeg dog har haft nogle økonomiske fag, så jeg kan ikke lige sige løsningen. Men vi har altså en verden, hvor man kvæg teknologi og digitalisering, så har du nogle store firmaer, der relativt let kan opskale og tjene vildt mange penge. Så har du nogle andre funktioner, som er, altså hvis du er frisør eller keramiker eller bager, så er du afhængig af håndens arbejde. Men de eksisterer i det samme økonomiske system, og der efterlyser jeg på en eller anden måde, om vi i fremtiden kan få lavet en differentiering. Fordi hvis ikke vi får gjort det, så er der jo hele tiden en større rigdom at hente ved at være sådan et eller andet Novo Nordisk eller Google. Men der er bare ikke noget livskvalitet for os mennesker ret meget i at have Novo Nordisk og Google, men der er livskvalitet i, at vi kan købe frisk mælk, i at vi kan se dyr på marken, i at vi kan få brød fra bageren, i og med at vi kan få de dyr, vi har på marken, slagtet. Så efterspørger jeg altså sådan en eller anden form for, og hvordan man kan gøre det, det har jeg simpelthen ikke lige svaret på.